så nåede vi til kongens have. Christian den 4.'s have. Og vi er gået på jagt efter løver. Det var jo Christian den 4., som i 1606 han køber 40 grunde, og så anlægger han en lysthave herude. Jorden bliver pløjet op, og kongen han får sin køkkenhave, hvor han dyrker urter og grøntsager og frugter og andre eksotiske frugttræer. Han har anlægget ovenikøbet en urtehave, hvor man kan finde krydderurter og lægeurter, og han hyrer en apoteker til at producere medicin af urterne. Det er en dejlig have, han får lavet her, med, også med frugttræer, som sagt, og der er snorlige, vinkelrette bede, og rækværk og hække og sådan noget. Og nogle af havens stier og linjer, de ligger præcist i dag her, hvor Christian den 4. anlagde dem oprindeligt. Så man, på en måde kan man godt sige, at når man går her i kongens have, så går man altså i kongens spor. Og selvfølgelig så har kongen jo anlagt sit lystslot Rosenborg her, sådan så han kunne komme lidt væk fra Københavns slot. Så der har været masser af gilder her og ringridning og alt muligt andet. En gang der gik det faktisk så galt, at Frans Rantzau, kongens kommende svigersøn, han druknede i voldgraven. Vi er jo på jagt efter løver, og her er for eksempel nogen. De her løver her, de er faktisk allerede på en eller anden inventarliste fra 1673. Og en af dem er med sikkerhed ikke den originale, fordi at i 1744, der bliver den ene stjålet, og så bliver den fundet hugget i smadder nede i bunden af haven. Og de fandt jo tyvene, som bliver straffet med kastrygning, altså pisk, og de bliver brændemærket og dømt til evig slaveri. Men altså, løverne har ligget faktisk et andet sted end haven, end lige her. Men altså, de kom først til at blive placeret her omkring 1785, hvor de så skulle vogte indgangen til det, der hedder Grønnebro. Det er slet ikke dem, jeg vil tale om. Nej. Vi skal videre. Dem, jeg vil tale om, det er jo hesten og løven. Og det er jo havens ældste, og i hvert fald en af Københavns ældste statuer. Fordi den går nemlig helt tilbage til 1624-25. Og det forestiller altså en løve, som har et meget menneskelignende ansigt. Og så kan man så snakke om, at det har det noget at gøre med, at man ikke rigtig vidste, hvordan en løve så ud, eller var der noget andet, der lå bag. Men i hvert fald her er løven, der er i gang med at sønderrive en hest, der bider fra sig. Og det kan godt være, at det har noget at gøre med, eller der, historien går i hvert fald på, at Christian den 4., han var så sur på sin fætter, hertug Georg af Braunschweig-Lüneburg, fordi han mente, at fætter havde svigtet ham i 30-årskrigen, og at hertugens handlemåde kostede ham en afgørende sejr. Så derfor så fik Christian jo lavet denne her statue, hvor løven skulle gælde for det danske rigsvåben, og hesten optræder jo i det hertugelige våben. Og derfor så kunne der være noget en lille kommentar til det her. Så man kan godt sige på en eller anden måde, at det her med symbolpolitik og politisk kunst, det er ikke noget, der kun er her i vores tid. Det var altså også brugt for 400 år siden. Og det er den her skulptur sådan set et meget godt eksempel på.